Ja, vi vil takke dig, kære Gud, fordi du er en bønhørende Gud. Fordi du ser os, kender os, hører os, og du ved også, hvad vi trænger til nu i denne stund, når vi skal lytte til dit ord. Amen. Vi skal lytte til nogle vers fra 2. Mosebog, det 2. kapitel, vers 23-25. Således gik der lang tid hen, og i midlertid døde egypterkongen. Men israelitterne stønnede og klagede under deres trældom, og deres skrig over trældommen nåede op til Gud. Da hørte Gud deres jamren, og Gud ihukom sin pagt med Abraham, Isak og Jakob, og Gud så til israelitterne, og Gud kendtes ved dem. Vi møder her Israels folk i Egypten, men det var ikke der, de havde deres hjem. Der lå et forjættet land forude og ventede. Gud havde for længst lovet et land til Israels folk, og igennem de trængsler, de måtte gennemleve, kom de til at længes, hvornår ville Gud gribe ind og fri dem ud af trællekårene i Egypten. Det vi møder her i GT er forbilledlig tale. Vi er under trælleåg. Israels folk havde det tungt, man satte foder over dem til at plage dem med hårdt arbejde. Og de var helt afhængige af deres herskere i alt, med hensyn til mad, klæder, ja hele deres eksistens. Men der var også goder, tilsyneladende goder. Vi ser senere, hvordan Israels folk henviser til kødgryderne, græskarrene, melonerne, som var dernede i Egypten. Disse goder virkede sløvende midt i trældommen, men trods alt var det alligevel en tung tid. Så lød budskabet om udfrielse og om frelse for Israels folk. Lad mit folk rejse for, at de kan holde højtid for mig i ørkenen, sådan sagde Moses og Aaron til farao. Men farao blev rasende. Han vil ikke lade Israels folk rejse. Nu skulle de pines endnu mere. Nu tog man nogle materialer fra dem, men produktionen skulle dog være den samme. Jo, det var hårdt i trællelandet. Og det vi møder her taler stærkt til os i dag. For i dag møder vi megen åndelig trældom. Og her er det, at Israels kår er et forbillede på den åndelige trældom, som mange mennesker lever i dag. Bibelen siger, at naturen er vi mennesker syndens og Satans trælle. Det er stærk tale, men det er Bibelens ord, at synden kom ind og fik herredømmet over os. Og så er det med de åndelige trællekår. De er langt, langt værre end de trællekår Israels folk levede under. For en gang, da ville døden jo udfri dem, så var trængslen forbi. Men for den, der lever i åndelig trældom og er bundet af synden og i djævelens vold, ja, for ham vil det ende med evig fangenskab, når livet her er forbi. Og djævelen indbilder mange, at de er fri. Han giver lange, lange lænker, og det er et af hans største bedrag. Han giver et langt tøjerslag, hvor man kan bevæge sig frit, men det er først, når man vil ud af denne længde på tøjerslaget, at man opdager, hvor bundet og fanget man er. Men om du kendte din trællestand, der vil du forfærdes. Der vil du gå til Jesus, der er kommet for at løse og for at frelse os. Og nu siger Bibelen, at djævelen, han går omkring som en lysets engel. Og der står, at han forblænder mennesker og holder synderen i mørke. Ja, han blænder os, så vi ikke skuer det lys, der stråler fra evangeliet om Kristi herlighed. Jamen, hvordan er din, hvordan er min tilstand? Hør her. Vil du opdage, hvordan din tilstand er, om du er træl eller fri? Om du hører synden til og er bundet af den, eller du hører Jesus Kristus til? Gør alvor af din omvendelse. Har du levet i synd? Så må du holde op med det. Så må du sætte alt ind på at blive en sand og en levende kristen. Har du hyklet dig frem, så må du aflægge alt dit hykleri.
eller er du bundet i religiøsitetens fine lænker, så må du holde op med det og gøre alvor af at blive en sand og en levende kristen, der kun gør det, som er Gud velbehageligt. Der vil du nemlig opdage to ting. Du vil for det første opdage, at alt dette vil mislykkes, ikke bare delvis, men totalt. Du vil opdage, at jeg kan ikke søge Gud. Jeg kan ikke omvende mig, som jeg så gerne vil, fra det onde. Jeg kan ikke elske Gud af hele mit hjerte. Skal jeg sige dig hvorfor? En djævelens fange kan ikke rive sig selv løs. Israels folk kunne ikke sige, farao, nu vil vi ikke trælle mere. Og så rive åen af sig. Og da de så stod uden for Egyptens grænser, så kunne Gud overtage ledelsen. Nej, Gud måtte gribe ind i Israels nød. Og der står også et meget alvorligt ord i vores Bibel, i 2. Timotheus, det 2. kapitel, at man bør med sagtmodighed tilrettevise de genstridige, om Gud dog ville give dem omvendelse, så de blev ædru igen og udfriedes af djævelens snare, fangne som de er af ham, så de må gøre hans vilje. Vi er solgt som syndens trælle, men hør det, som Gud greb ind og friede Israel ud af trældommen, sådan har Gud grebet ind igennem Jesus Kristus. For der står i Salme 146, vers 7, Herren løser de fangne. Gud ved om din synd, om din trældom, om din åndelige nød. Og som Herren hørte Israels jamren, så kender han din nød. Som han ihukom sin pagt med Abraham, Isak og Jakob, så husker han pagten med Jesus. Og som han så til israelitterne, ser han ned til dig nu i denne stund, for at gribe ind og løse dig. Og som han kendtes ved Israels folk, tænk, sådan vil han kendes ved dig og mig for Jesus skyld. Så alle vores synder og alle vores overtrædelser er gjort op, er glemt, er skjult i den gerning, som Jesus gjorde på Golgatas kors. Så læg dig dit liv i Jesu hånd. Så overgiv dig til ham, og du vil opleve ordet om korset som en Guds kraft til frelse, også i dit liv. Amen.